er gået, hvorfor gik du? Var jeg ikke mere for dig end et flygtigt let bekendtskab på din vej? Har jeg vist det alt for mig? Hold du ikke det er alt for meget, at jeg elskede dig. Nå. Alle venner, som jeg havde, har du givet plads, for du undte ikke en af dem din plads. Hold du ikke mere af mig? Hvorfor tog du dem så fra mig? Det var tankeløst, vidste du det? Jeg har bygget luftkasteller om et hjem for dig og mig, om en lille hytte langt fra alfarvej. Så glæde skulle vi dele, men nu har du knust det hele. Al min lykke, vidste du det? Jeg sad tit alene hjemme, men der kom jo aldrig nogen. Jeg sad lænket til min egen telefon, ventede time efter time, og den bare ville give mig. Men du ringede aldrig, vidste du det? Men fortæl så blot det næste, hvorfor rygte jeg bare mig ad. Men fortæl så også, hvem der fik dig glad. Selvom alt hvad du fortæller er til fordel for dig selv, vil jeg elske dig. Vidste du det? Ja,